Hej og velkommen til endnu et en afsnit af Ministeriet Spiller med Thomas, hvor jeg spiller Dota 2. Jeg har fået stået rigtig hul på alle de her mobager, og jeg er begyndt at have det rigtig sjovt. Så ja, som jeg har sagt i øh, min lille League of Legends serie, så er I nu mine trænere, fordi I giver mig en hel masse råd, og så vil jeg prøve at blive bedre, og jeg læser alle jeres kommentarer, og jeg vil prøve at, altså, at besvare så mange, jeg kan, hvis det er, at de ikke bare er dubletter, så at sige. Men jeg vil læse med alle sammen i hvert fald, og så vil jeg tage jeres råd til mig. Et af de råd var, at jeg skulle prøve at spille ham her sniper, fordi jeg havde selv haft kig på ham, men jeg spurgte jer jo om, om det var en, jeg skulle prøve at spille. Så nu prøver jeg ham. Jeg har læst lidt på de her skills, og det ser ud til, at det Q er noget shower halløj. Altså sådan, at der regner projektiler ned over de andre. Og at de to næste var vis, altså passive. Det vil sige, at det bare giver mere skade og mere længde sådan at han kan skyde længere, og den sidste er sådan et kraftigt skud, som bare tager noget tid at affyre. Så ja, det er mig. Lige se, hvordan han ser ud. Kan jeg komme tættere på? Det kan jeg... Hvad det var ikke der? Sådan der. Jo. Og jo. Og tre foran. Super. Ja, yeah. ja. Jeg kan faktisk godt lide grafikken i det her spil. Det er nice. Det er, det, er faktisk et pænt spil. Synes jeg. en anden ting, jeg faktisk har overvejet, og det må jeg egentlig gerne sige, om jeg har erfaring med, jeg har overvejet nogle af de der kommentatorpakker, fordi jeg er ret stor og er fan af Portal. Og jeg så at der var en, en kommentatorpakke med GLaDOS. Og øh, eller GLaDOS, hvad man kalder os. Og nu gør vi. Det er Nej, øh, og så hun er hun kommentator på, og jeg hørte noget af det på YouTube, og hun lyder forfærdeligt nasty. Så det vil jeg nok øh, prøve at høre på. Yes, og one hit på de her Creeps. Det kan godt være, jeg kommer til at blande sammen på Creeps og Minions oh, og Heroes og Champions. Men det håber jeg, I lever med. Fordi igen, jeg spiller både det her og League of Legends på samme tid. Så I behøver ikke okay, rette sætte mig. Jeg ved godt, at jeg sikkert. Jeg, jeg kunne godt forestille mig, jeg er typen, der kunne komme til at finde blandt rundt på det. Okay, den her anden Champion her. Hero er det. Oh, nej. Jo, den hero der. <laughs> Speaking of Nej, øh, okay, den person dræber ikke rigtigt de andre creeps, ser det ud til. Det gør det jo nemmere for mig. Udover der, der fik jeg ikke noget. Nå, no, level op. Og vi satte den bare til at være afstand. Fordi jeg kan godt lide at komme på længere afstand. Og så fandt jeg for... <laughs> så, så, her, for ikke så altså sådan, så spottede jeg ind, at man egentlig også bare kan opgradere sine, sine, normale sådan, evner dernede til venstre for sine skills. Det skal jeg så også prøve at huske, hvis det bliver relevant. Det må I gerne fortælle mig de gode ting ved, eller om, om om det er noget, man bør gøre. Fordi nu er jeg vant til kun at opgradere de her fire, altså QWER. Men hvornår bør man poste penge i den helt ud til venstre, altså bare den der ekstra skills? Det, det, må I meget, meget gerne, gerne sige. Men okay, de ting, som jeg har lært, eller som I har fortalt mig, er, at jeg skal angribe mere. Jeg skal bruge min angreb lidt mere. Og her, det her der, der er ikke så meget, jeg kan gøre. Altså, der er det kun det der shower der, fordi det er nogle passive skills. Og at jeg skal opgradere R, hvilket jeg vil gøre, når jeg kan. Det var, var det level 6 og nogle andre. Det var nogle specielle intervaller, jeg kunne gøre det. Og det vil jeg også gøre, selvom jeg er sådan lidt... Jeg ved ikke, om jeg er særlig god til at bruge det der R, fordi der er så langt cooldown på. Men, altså, det må tiden jo vise det, det. er nok det der med, når jeg skal jage de andre heroes ned, at, at det bliver relevant. Åh, oh, det var sidste hit, jeps. Og, hvad var det ellers, jeg skulle huske? At der var nogen, der sagde, at jeg ikke skulle bruge abilities på creeps Og der var nogen andre, der sagde, det burde jeg gøre Så jeg tager det hen ad vejen Den her tilfælde, der kan jeg alligevel ikke rigtig styre det Så det er sådan lidt lige meget med den her Okay, men se, Jeg prøver så godt jeg kan at lære det her med at lave last hit Men øh, det, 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 kommer med, med tiden, tror jeg Jeg skal lige finde ud af præcis, hvordan jeg styrer det Fordi alle mine instinkter siger, at jeg hele tiden skal blive ved med at skyde på dem Bare så de bliver trykket tilbage og ikke bare lade mine, andre, altså mine venlige creeps gøre hele arbejdet. Men øh, går det okay. Måske skal bare til ham bag af huh. Sådan før de andre. Jamen, det kan jeg lige se på. Og lige nu kan jeg næsten... Jeg kan, jeg, der er godt nok god afstand på ham her. Jeg ved godt, at jeg kan låse mit kamera op, øh, så jeg bare kan sådan scrolle hele vejen hen over. Men lige nu, der for mig handler det om at få et overblik over det hele, fordi jeg, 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 har en tendens til at blive forvirret meget hurtigt i det her spil. Og generelt sådan bare helt, helt miste, hvor jeg er henne. Altså sådan, så, så jeg bare dør midt i det hele, Æh, specielt League of Legends, men, men sådan at jeg bare dør uden at jeg opdagede det, sådan reelt, okay nu går han efter mig, men jeg har ikke nok liv, jeg, jeg har også lært at jeg skal være lidt mindre aggressiv, nu kan jeg jo ikke teleport tilbage, der skal jeg købe sådan en scroll, ikke? men øhm, i hvert fald mindre aggressiv, så den her gang så går jeg tilbage. Ja, nu kan vi lige så godt lige låse op yes. det kamera. Det, er nok nemmere i det her tilfælde. Så jeg Bip, bip, yes. tilbage. Så skal jeg have noget health Og nogle støvler. Yes, har jeg... Nej, det havde jeg overhovedet ikke. Hvorfor ligger de her ting i min stash? Er det, er det noget, jeg har det her? Hvor kommer det fra? Kan jeg tage det her, når jeg kommer tilbage? Øhm, uh, nu har de vigtigste ting. Hvorfor, N nu er de der ikke mere, de der ting. Nå. Hvorfor, hvorfor, var der nogle ting i min stash der, som er væk nu? Det må jeg gerne skrive. Hvor blev mine ting af, som jeg ikke havde købt, men bare var der? Er det noget... Det var da ikke anbefalet. Nå. Ej, ja, vi har jeg lærer stadig ting her. Men i hvert fald, jeg så prøver at være mindre aggressiv. Men øhm, og, og det, jeg har lært mig selv også, det er, at jeg skal begynde at lære at administrere, eller at bruge de her... Jeg skal bare lære at bruge knapperne uden at tænke over det. Det, det det er stadig noget det jeg ikke helt har inde på kroppen Fordi jeg ikke spiller sådan nogle spil normalt Så jeg skal lige vende mig til Uden at tænke over det At aktivere de forskellige angreb Og få en feel for kontrollen og sådan noget Fordi der går lige det der Halv sekund til et sekund Længere end der burde gøre Hvor jeg lige skal tænke over hvad jeg laver Og det er ikke så godt i spil generelt ah, Nu ser jeg her men i det mindste, så synes jeg, at jeg føler, at jeg kan slappe lidt bedre af, når jeg spiller det her spil. Og så får jeg et shower her. Øhm, så nu ser jeg, om jeg kan lige så godt også tale om nogle andre ting imens jo. Øh, jeg har lagt min anmeldelse ud af Planet of the Apes, eller Dawn of the Planet of the Apes. Hvis jeg til film, så er den god. Så jeg begynder at blive bedre til at lade dem. Det er en virkelig, virkelig god film. Jeg kan klart undfra, at det er en af de bedste film, jeg har set i meget lang tid. Det får også en meget, meget høj karakter. Den kan I lige se ind. Den ligger under Filmministeriet, som er en underdel af vores. Den ligger under de nyeste videoer lige nu i hvert fald. Når jeg ser den her Ellers bare søg på Apes Og så mens jeg sidder og anmelder den Så sidder og spiller Ape Escape Ape Escape Lige det der med udtalt ordentligt Øhm Åh øh. oh, jo det går fremad og jeg, tror, jeg, vil have, jeg tror jeg vil købe den der Gladys Announcer pack En gang i fremtiden Det kunne være sjovt tror jeg <laughs> Nu sidder jeg bare og tænker over det Bare sådan Det kunne da egentlig være sjovt At sidde og spille med Gladys stemmen på Se her jo, øh, så vil jeg lige sige tak til alle jer, der har sendt øh, os videoer. Vi, I vores seneste vlog, der... Ah, det, er det, det, jeg kan godt lide det her spil. Nej, men øh, i den seneste vlog, der har vi jo åbnet sådan rigtig op for, at I, vi får et ugenligt spørgsmål. Eller, jeg kan ikke engang kalde det ugenligt. Når der er en vlog, så er der et spørgsmål til jer. Og så kan I lave en lille video, som I bare optager på jeres smartphone, og så kan I besvare det spørgsmål. Den her måned, eller... <laughs> jeg kan lige skifte der fra uge til måned. Den her gang, lad os se på den her måde. Den her gang, der... Øh, der er spørgsmålet, hvad for en, et, et, et spil, I godt kunne tænke at se som film. Og vi har allerede fået en hel masse gode, som uh, kommer med i næste vlog. Vi vil gerne have, I lidt mere ved i V-Log, som på den måde. Så uh, der var nogle, der er lavet nogle fine med i den nuværende vlog. Så tjek den ud. Og så hvis I har et uh, godt bud til, uh, til et uh, spil, der kunne laves om til en film, så skriv det. Eller nej, så, så, så send os en lille video. Det er bare uh, sådan 10-20 sekunder. En uh, lille video, som vi lige kan smide ind i vores Vlog, og så kan vi så diskutere det. Det... Uh, det har lavet stor succes. Vi er desværre næsten nødt til at sortere fra allerede. Eller det ved jeg ikke, om vi er egentlig, men men der er så mange gode bud nu, at Ej, øh, det er virkelig, det er jeg er virkelig, virkelig glad for bare det at I deltager. Åh, oh, jeg lyder helt sentimentalt nu. Jeg er så glad for jer der. <laughs> Åh, nu glemte jeg at snakke. Øh, nej, det gør jeg en anden gang. Jeg starter min vlog. På, øh, Se, det er så der hvor jeg begynder at tænke over spillet, hvad jeg laver. Okay. Jeg skal også lære at og ligge dem her. Skade det her. Angreb mod tårne Det gør det sikkert ikke nu synes der er meget få en ens abilities der skader tårne Eller de der towers der Sentries Hvad det hedder Det der skyder på mig det tårn. er tårn Jeg ved er Der er sikkert nogle typer der er bedst til det Men okay foreløbig vil jeg gerne sige At jeg er ret tilfreds med den her figur Fordi det er en god afstand Den ligger til alt Og jeg kan administrere dens Dens forskellige abilities Det kan jeg godt lide Wow, jeg kunne også skyde den der langt. Oh god. Oh, han har ikke så meget health. Oh, kom, kom, så, kom, så tilbage, tilbage, tilbage. Nu skal jeg bare tilbage. Nej, men uh, I, I, må meget gerne anbefale mig klasser. Uh, jeg sad og kiggede på nogle forskellige klasses, og jeg kommer sikkert også til at spille lidt ved siden af. Det er det gode ved det her. Jeg kan jo bare lige hoppe ind og så prøve en klasse og se, er det noget, og så kan jeg gå ud af kampen igen, når jeg spiller mod bots. Jeg spiller faktisk stadig mod bots, men det er for at finde en, uh, en hero, som jeg er glad for før jeg går ind i rigtig kamp og også bare for at lære de her basics oh, ordentligt det er en sjov måde at lægge vægt på basics nej men i hvert fald jeg havde også kigget på en anden en øh, skeleton king tror jeg han hed øh, ikke fordi jeg, jeg vil helt gerne stadig være ranged men øh, men der var flere der anbefalede ham som værende en god noob class så at sige så øh, det kunne jeg godt Overveje, at det måske var ham, jeg skulle prøve, hvis jeg skulle gå i kamp. Øh, I nærkamp. Fordi det skal jeg lære på et eller andet tidspunkt, kan man sige. I hvert fald prøve. Nå, ja, og så tilbage her. Jeg skal også finde ud af at bruge det der flyvende æsel der. Det har jeg godt nok ikke gennemskuet endnu. Øh, jeg kan se, at der er et lille symbol for det nede i hjørnet, men jeg kan faktisk ikke gennemskue, hvordan jeg skal bruge det. Men det finder jeg nok ud af på et tidspunkt. Det tager jeg en anden gang. I må egentlig også gerne skrive det, det ville også være fint. Jeg ved ikke rigtig, jeg ved, det er noget, man kan bruge til at bære ting frem og tilbage. Det er sikkert, at jeg kan få noget, nogle forskellige ting op til mig fra butikken. Gætter jeg på. Men jeg har ikke rigtig lært at styre alle de der øh, altså andre enheder. Ching. Der er et eller anden meget rart ved den lyd. Kom så. Jo, det var mig. Var det ikke mig, der Så jeg was just killed. Jo, det var mig. Fedt. Nej, men, men den der lyder, der, det er Det, det er sådan, det er sådan virkelig god lyd. Det er sådan, man får den der. Jeg ved det ikke, det er god feedback at få. Jeg kan godt lide det. Yes, så tilbage, tilbage, tilbage. Jesus! <laughs> de der turns der, de kan godt nok ramme langt, mand. Nu ved jeg ikke, nu har jeg lagt den der og set, om den bliver ramt af det. Nå. No. Oh, okay. Jeg, wow. Okay. Ja, okay, det må jeg bare sige. Det der var godt lavet af dem. Der blev jeg godt nok smadret. Meget hurtigt. Det, jeg, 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 kunne se, at der var noget galt der, og så var der bare... gung. Nå, hvordan går dem her? Det går. Det går. Ja, ja, de bevæger sig fremad. Fint, fint, fint. Jesus. Jeg var bare fuldstændig at var trumlet ned der. Jeg skal finde ud af, nogle item, jeg skal bruge. Jeg, skal, jeg tror, jeg skal finde ud af, fordi jeg er ikke særlig... Jeg har ikke engang begyndt at bruge sådan aktivt ting. Jeg, jeg har ikke lært... Åh, oh, Nå, no, nej, men jeg, er ikke, jeg har ikke rigtig, for at være helt ærlig, sådan, fundet ud af, hvordan jeg skal bruge sådan forskellige items. Jeg er glad for at købe ting, der er passive. Det er jeg rigtig glad for. Jeg er rigtig glad for at købe ting, hvor det bare sådan, det ligger i din inventory, og så fungerer det. Godt nok, ligesom den der ring der, som jeg liggende der. Så det skal jeg også finde ud af. Der er mange ting, jeg skal finde ud af. Men jeg synes stadig, det går okay. I forhold til, hvor meget jeg har hørt, det her spil skulle være forfærdeligt i starten, ligesom de første videoer, jeg lavede med League of Legends, de helt første, øh, så synes jeg faktisk, det er okay. Jeg har det stadig sjovt, når jeg spiller de her spil. Jeg er ikke begyndt at blive sådan helt... Øh. Men på den anden side, så har jeg heller ikke haft nogen reelle nederlag, efter jeg faktisk begyndt at spille det her sådan mere seriøst. Men det skal nok komme. Det kommer i den allerførste video, hvor jeg spiller mod nogle rigtige mennesker. Det er jeg sikker på. Sådan der, og så har vi... Er ja, nu... Du, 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 du. Vi har det hele. Og ja, vi kører. Vi kører frem. Jeg skal lige finde ud af, hvad skal, hvordan jeg skal vurdere. Altså, prioritere de her ting. Fordi jeg er egentlig ikke så glad for det der regnhaløj der. Altså det der pellet shower ting. jeg yeah, freestyler freestyle lige nu. Øhm. Um, nu skal jeg se. Jeg skal bare se. Det er som om de andre presser i midten, kan jeg se. Nemlig. Det er som om, så skal jeg vel også gøre det, tænker jeg. Jeg kan se de, alle de andre derinde. Nå, jeg hjælper dem. Så det kan vel være, at vi kan pushe igennem så. Måske. <laughs> det er det. Nu prøver jeg siger. Jeg er sådan lidt, om, om jeg bare møder Chaos nu. Det kan også være, okay, de løber tilbage. Nu skifter de, de her la lav, health. Okay, det der tårn der. Okay, jeg har alle sammen. Oh god. Jesus. Sådan der. Den der. Åh, oh, Jesus. Wow, oh, nu er der også champ, eller heroes. Okay. Nej. Nå, det var samme kompetition, de lavede igen der. Hvis ikke øh, han havde ramt det sidste år, den anden ramte mig. Satans. Nå. Ja. Jeg er død to gange. Åh, oh, god goddammit, jeg er død to gange, og jeg kan se i toppen med de andre, der har fået to kills. Se <laughs> mig begge gange. Men se, der... Det med her... Så... Jeg forstår ikke det. Jeg forstår... Og nu er de væk! En eller anden forklarer mig, hvorfor at der ligger nogle ting der, som så forsvinder efter. Er det noget, jeg skal nå at tage, mens jeg er død, eller hvad foregår der? Jeg forstår det ikke. Eller måske noget, de andre har købt. Åh, oh, jeg har det hårdt. Nå. Øh, hvad sker der der for tiden? Nu. Jeg ved ikke, hvornår den her udkommer, den her video. Men i hvert fald, jeg har lavet en uh, anmeldelse af The Last of Us Remastered, som er helt vildt godt. Som udkommer i går gætter jeg på, når jeg ser den her video. Måske. Øh, men i hvert fald, jeg elskede Last of Det ene spil, jeg har givet 10 ud af 10. Og nu er det kommet en endnu bedre version til PlayStation 4 med endnu bedre grafik og sådan noget. Selvfølgelig så dem, der sidder og kører på PC. Øh, I vil ikke være sådan helt så... Kom nu. Kom nu. Oh my god. Okay, det var rimelig nice det der. Det var mit R-angreb der. Det kunne godt nok ramme langt. Jeg, jeg kunne ikke engang se personen mere. Fedt. Fedt, fed, fed. Okay, jeg kan godt se pointen i at opgradere R med den her i hvert fald. Fordi det var, det var i flugt, hvor personen ikke kunne gøre noget. Okay... Nej, nej, de er for langt væk nu. Nej. nej, men øh, der, der kommer en lille mini-anmeldelse, hvor I lige snakker om de forbedrede ting ved det der med... Øh, Last of Us Remastered. Nu ser jeg. Okay. Nej, men jeg, jeg ville virkelig ønske, at jeg kunne lave flere anmeldelser. Det her det er en meget... Det er en, mm, Det var nok spild, det der. Okay, så den skal jeg nok mest bruge, fordi så meget health tager den egentlig ikke, men det er når de lige er ved at flygte. Om jeg er et godt sted. I hvert fald her. Nej, men hvad var det, du til at sige? Øh, fuldstændig, jeg. Jo, jeg vil egentlig gerne lave flere anmeldelser for tiden, men, vi er simpelthen i den sådan en afsluttende del af specialeskrivning. Så det er simpelthen ikke tid til. Det bliver jo sådan en lille hurtig anmeldelse af Last of Us Remastered. Eller en mini-anmeldelse, det vi kalder, når det sådan er ikke i den helt samme form og samme speak og alle de der ting. Men øh, forhåbentlig så får jeg tid til at lave en hel masse anmeldelser efter det her. Eller bare flere videoer generelt også. Okay, vi, øh, vi er... Vi presser dem lige nu. Den der falder snart, gør den ikke? Jo, den gør. Jo, den gør. Yes, og oh, det, <laughs> det var mig. <laughs> Står så langt væk, at det var alligevel mig. Fedt. Det er ret hurtigt, at vi er kommet op til dem. Men nu ved jeg ikke rigtig, hvad det indebærer. Yes, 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 yes. Der er en del af dem, men de har ikke fokus på mig. Hvad fanden fokuserer de på? Oh. Åh, oh, nu har de fokus på mig. Hold lige ved. Tror du, det klarer den? Jeg tror, jeg klarer den. Ja, bare tilbage med dig, du. Godt. Jeg skal købe mange flere health potions og alt sådan noget. Bare ah, helt basic ting her, kan jeg godt se på det. Ja, der har vi dem der igen. Mm. ved, man, man, kan vel lave et eller andet, sådan sin egen indkøbsliste, gætter jeg på. Sådan at det, det, det ved jeg ikke. Det tænkte jeg, man måske kan lave sådan sin egen customized ting, som altid dukker. Fordi jeg er glad for passive ting. Uh, nå, no, men ellers så sidder jeg, jeg, igen, jeg sidder stress over specialet. Sidder stress over, at jeg ikke kan lave nok videoer, selvom jeg får lavet det her. Det her, det er mit break fra specialet, at uh, kunne sidde med noget sådan dejligt. Det er, selvom jeg måske lyder stresset, når jeg laver de her videoer. Eller i hvert fald anspændt. Så er det en dejlig nem måde at uh, lave noget til kanalen, hvor jeg faktisk også hygger mig. Og hvilket de også gider at se. Okay, jeg troede, jeg skulle pushe på den nederste der, fordi den var alene, men det kan godt være, at det er heroppe i stedet for, at det sker. Hmm. Jeg ser. Nej, men, jeg sidder jo bare og, og roder med de der ting ind i varmen. Og det er også det, jeg, sidder mest indenfor. Det er sjovt, fordi der er så mange, der gerne vil være udenfor og sådan noget, men, og det kan jeg også godt lide. Jeg har rigtig godt lide at være udenfor selv nu. Men Ja, jeg tænker, at I lærer mig lidt at bedre at kende igen. Nu har jeg en eller anden taletråd til jer. Så I kan lige så godt lære mig lidt at kende i hvert fald. Men, men jeg kan huske, da jeg altså, var barn, der sad jeg altid indenfor. Også om sommeren. Jeg har en masse gode minder fra, da jeg sad indenfor om sommeren. Jeg var ikke specielt... Øh, jeg var absolut ikke et uden, øh, barn. Jeg var ikke specielt øh, aktiv heller. Eller jo, jeg var godt lige... Jeg ved ikke, jeg var ikke sådan helt pa passiv. <laughs> men øh, jeg havde det fint med at være indenfor, selvom det var varmt udenfor. Jeg har aldrig været typen der sådan skal ud i solen og sådan noget Jeg, jeg, jeg tror på at man sagtens kan hygge sig fint Det var ikke mig der fik den der Nej men jeg har jeg har en idé om at man sagtens kan have det fint Øh heller ikke mig Nej at man sagtens kan have det hyggeligt indenfor i varmen Selvom der er forældre der siger til en sådan Du bør være udenfor Hvorfor sidder du ikke udenfor, er det ikke udenfor de det er sådan, Hvorfor er det ikke udenfor i det gode vejr Og det er godt nok en sætning jeg har hørt mange gange Hvorfor er du ikke udenfor i det gode vejr Fordi jeg har det fint her indenfor God damn it. Den der anden der tager bare alle de kills, jeg er tæt på. Kom så. Ah, oh, come on. Nej, så hvis I sidder indenfor og hører fra en hel masse, der siger, at I burde være udenfor, det skal ikke tage I lærer sikkert at, yeah, I lærer sikkert at blive glade for at være udenfor senere hen. Fordi det er rart at være udenfor. Også fordi man lærer, man lærer for en eller anden, jeg lærte at få en eller anden tolerance over for sol senere. Jeg havde et varme, da jeg var, der var yngre. Åh, oh, det var ham, der dræbte mig før. det er der fucking bølge. Aha, nu er du ikke glad for, at jeg kan der det på lang afstand. Okay, jeg er lidt, lidt ude i hampen her. Jeg ved ikke rigtig... Sådan der, der er nogen, jeg kender. <laughs> Nogle venner. Åh, oh, men der er også en hel masse tårn. der Sådan der, vi finder health potion. Jeps. Så her. Men det er sjovt, så når jeg endelig er blevet glad for at være udenfor, så er jeg nødt til at sidde indenfor. Super. Det er super. I princippet kunne jeg vel godt sidde og skrive min speciale udenfor på min bærbar, men det er sgu ikke helt det samme, man får lavet. Man kan ikke koncentrere sig på samme måde. Og jeg sidder også med en åndssvagt stort snak bøger, som jeg så kunne referere til. Dem gider jeg ikke slet mere udenfor. Men så ud af det, så er det også for varmt lige nu. Igen, jeg håber, jeg håber, når den her video udkommer i vejret. Okay, standoff. Kom så. Yes. Det der, det er... Ved I hvad? Jeg er virkelig glad for den her karakter. Allerede. <guss> nej. Okay, det var en god kombination, de fik fyret imod mig der. nej, uh, nej, Nå, nej, men når den her video udkommer, så håber jeg, det bliver lidt mere køligt de her dage, hvor jeg optager det, der er det bare alt for varmt. Jeg er nødt at købe et par shorts i byen i Odense, og øh, jeg var ude en time eller sådan noget, og jeg var svedt som et svin, det var forfærdeligt. Det var virkelig bare sådan, sådan når jeg kom ind i butik, tænkte jeg bare sådan, åh gud, nu det kan se, jeg sveder. Og det var sådan en sådan grad, at, at jeg, jeg, det er næsten lige, at jeg var nervøs, eller et eller andet. Det var, det var, i hvert fald det, jeg nåede at tænke. Det var forfærdeligt. Det var, men på den anden tid, alle andre sveder også, så det er lige meget. Det var forresten hyggeligt at stå ind i en eller anden her, der, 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 råbte på gaden sådan, hey, det er dig fra Spilministeriet. Det er altså sjovt. Det er underligt tit, jeg oplever det i forhold til de andre, så vidt jeg kan høre. Jeg ved ikke om det er fordi jeg Jeg ved ikke hvorfor alle kan genkende mig Hvorfor at de andre ikke bliver genkendt på samme måde Eller i hvert fald Jo Jan gør Men, men jeg får det hele tiden at vide øh, Og folk henvender sig til mig Omkring det Hvilket det er fint Det er jeg glad for Det er sjovt Okay Og så vent det. det er bare Nu prøver jeg at fylde tiden ud Mens jeg bare går Og mens jeg er død Se Yes, hvad var det? <laughs> det var sådan, hvad var det for en kæmpe ting, der kom flyvende der, og der bare var ild. Okay. Vi får skubbet godt op her. Og jeg kan se, at de andre er også på vej op. Eller der er i hvert fald den lille ende på kortet er på vej op. Eller? Nej? Nå, okay. Men vi laver i hvert fald sidste skub. Det kan godt være, at vi snart er færdige. Hvilket er dejligt. Men øh, okay. Før vi bliver færdige, så vil jeg gerne til næste gang, så vil jeg gerne høre... Hvad for en, en øh, ikke fordi jeg gør det med det samme. Åh, oh, der var den ting. Ikke fordi jeg, jeg spiller øh, en melee, altså en med svær eller sådan noget, sådan en nærkampsting endnu, Men jeg vil gerne have nogle tip til hvad det kunne være, hvad hvilket det kunne være. Jeg har kigget på den her Skeleton King, fordi den kunne jeg se blev øh, blev anbefalet, når jeg søgte på Dota 2 beginner close range. <laughs> så, så var der flere der forestod den. Men det skal helst en Jeg er rigtig glad for sådan nogen, Der har passive skills Det vil sige hvor jeg skal tænke for meget over det Den Hvad fanden Nå Sådan nogen kan jeg godt lide Ligesom ham her Han har kun to aktive Han har Q Som ikke er specielt godt Og så har han R Som tydeligvis Er rigtig god Hold kæft mand Den har jeg da alligevel nakket sådan tre med Jeg kan godt forestille mig Vi spiller som ham her igen At jeg slet ikke Bruger Altså slet ikke opgraderer den der Q Jeg kan godt se at den har noget Crowd control herløg, over sig men jeg kan meget bedre lide de andre ting, så kunne jeg jo fylde de andre op, plus den til venstre, den der basic stats, eller hvad det er. Det kunne, det, det. Nu, nu, kan det være, at jeg begynder at blive sådan selektiv, og sådan vælge mine egne veje, i stedet for bare at følge det, de anbefaler. Hov, oh, det er deres kort der. Okay, vi har dem meget snart. Det er super det her. Men igen, kom med flere råd til, hvad jeg kan gøre. Jeg prøver igen at lære det her basale layout, så godt jeg kan. Oh god. Øh. Uh, og død. Nå, nah, det var så alle mod Thomas der. Hm. God taktik. Okay, de er... Nå, no, uh, okay. Nu kan jeg så også se, at de, alle de andre heroes var gået. Det havde jeg ikke opdateret, eller opdaget. Ja, detalje, detalje. At jeg ikke opdager, at de andre forsvinder fra mig. Men de rykker selvfølgelig tilbage. Ugh. Ugh, det er altså nogle ting, jeg skal lære af det her. Se her. Ja. Den her kan jeg vel. Jeg ved ikke hvad jeg skal købe. For at være helt ærlig. Men det. Øh... Alt sådan noget. Det tager vi senere hen. Så se, jeg rykker de om. Og det kunne lige passe, at de fik det her mens jeg er død. Ja, der er selvfølgelig endnu større Respawn. Jeg kan godt se, hver gang man dør, så er der længere Respawn. Øh. Okay. Kom så. Lille ven. Ikke den hurtigste gut, men... Uh... Wicked sick. Wicked sick. Det <laughs> ved ikke Gladys, vil jeg ikke, ville sige. Hvis jeg prøver at finde den der... Jeg kan se dig. Det er sådan en anden ting. Jeg kan se, at inde på den der Steam Marketplace... Eller hedder det ikke det? Øh, der kan man jo også købe nogle af de her ting. Det forstår jeg ikke rigtigt, hvorfor... Jeg, jeg prøvede at kigge efter den der Galatas-kort, nemlig. med. Gladys. Øh, Den der uh, announcer pack. Og det var som om, den kostede intet øh, inde på Steam Marketplace. Men hvis man købte den sådan sammen med et eller andet altså noget andet, sådan noget uh, portal så kostede den 12 euro, eller sådan noget, så, så, det, var, det, var, ja, det var måske også bare en halv euro, det andet kostede. Det giver jo ingen mening, men det kan godt være, at der er nogen, der får sådan nogle gratis, eller sådan noget. Okay, vi, nu skal se her. se, nu, okay, det hjælper mig ikke så meget. Jo, wow, Hep, hey, hey. Det var også være, at det måske var det sidste der. Og lige, hvor lang det på. Gå væk. Gå væk. Wow, hvad? Ja. Se, sådan nogle her ting. Der ved jeg ikke, hvad der foregår. Vi <laughs> bliver bare forvirret. Og bange. Prøver vi lige at putte noget i det der, fordi... Se. Ja. Okay, så det er bare basics der. oh, det, det, havde jeg slet ikke set komme. Nå, det var den kamp. Ja, tak for at kigge med i igen. I må gerne fortælle mig, om den der Skeleton King er god. Og så... Øh, ja, ellers bare kom med tips, som altid. Og så ses vi i næste afsnit af den her serie. Og tak for at kigge med. Husk at fortælle andre om den her serie. Husk at abonnere. Husk at like. Er det ikke det? Det skal I altså huske. Det skulle jeg sagt i starten. Det skal jeg være med til at sige i starten. Nå, det var alt for mig. Vi ses. Hej hej.